Velkommen til. I den her video vil jeg vise, hvordan vi hækler 2 stangmasker sammen, altså hækler et indtag i stangmasker. Det kan være, at du i opskriften støder på, at der bare står, at du skal hækle et indtag, hvis du i forvejen hækler i stangmasker. Det kan også være, at du møder forkortelsen 2 STGM SM, der som regel er en forkortelse for 2 stangmasker sammen. Det gør vi ved at starte ud som ved en helt almindelig enkelt stangmaske. Slår garnet rundt om nålen og henter den tilbage igennem masken. Slår om og hækler igennem de 2 første masker. Så slår vi garnet rundt igen og går ned i den næste maske og henter det med tilbage. Slår igen rundt om og igennem de første 2 masker. Så har vi 3 løkker rundt om vores nål. Og nu slår vi garnet rundt igen og trækker igennem alle 3. Så har vi fået 2 stangmasker til at blive til 1 maske. Jeg kan lige prøve at vise det en gang mere. Nu hækler jeg lige 3 almindelige enkelte stangmasker. Og vi gør det igen. Slår garnet rundt om og laver klar til at lave en almindelig stangmaske. Hækler igennem de første 2 som normalt. Slår garnet rundt om og går ned i masken efterfølgende. Rundt om og igennem de første 2, så vi har 3 løkker på nålen. Slår rundt om og igennem alle 3. Så bliver vores 2 stangmasker til 1. Jeg håber, at videoen har været til hjælp, og god fornøjelse med dit hæklearbejde.